det er nok mere spændende, end det er. Altså hvis jeg skal have gode gæster, så er det ikke den her. Altså. Men vi bruger den samtidig som en lille smagsprøve indimellem. Og der er faktisk mange, der er ret begejstrede for det, fordi den overrasker dem i smagen. Men den kan godt være lidt tynd og stram i smagen. Det er jo ikke Amarone-vin, vi laver, men jeg synes, det er drikbart. Når du får op i glasset, hvor der er gardiner på glasset, og det hele, og farve, bouquet og alt muligt. Men man kan jo godt sige, at dansk vin er jo absolut ikke billig i forhold til, hvad man kan købe til i andre lande. Det smager rigtig godt. For hvad han siger, ham krokodillen, den der reklame, han gør, det smager rigtig, rigtig godt. Og den her drue, det er ren Rondo. Den er meget skarp i smagen. Den skal blandes med nogle andre druer for at tage noget af den. Jeg vil kalde det bittersmag, det er måske ikke det rigtige udtryk. Rå smag. Og hvidvinen er også mange steder meget god. Der findes nogen heroppe i Nordsjælland, som er rigtig skrab til at lave hvidvin. Men vi er mest for rødvin her. Og vi har fået en, så vidt jeg husker, en sølvmedalje, så vi kan godt lave det.